YouTube. Velkommen YouTube. Vi skal lave Jelly Bean Challenge. Ja, og Hej der til du skal møde. Hvad var det nu? Jeg tror det var. Nej, okay, lige meget. Begynd. Det er en grøn en. Jeg fik bussemand. Tissemand. Okay. Kom herover, ven. Vi ligger derovre. Okay, kom så. Jeg skal sige, jeg har taget rigtig mange. Indtil videre. Ja. Men der er ikke så mange tilbage. Vent, kom lige. Okay. Det smager ikke så Der godt. kommer hundelorten. Skal vi Lad os tage de hvide. Jeg elsker dem. Ja. Tal dansk, tal dansk, tal dansk. Det hedder babypapir eller babypapir eller hvad det nu det hedder lige meget. Det er babypapir eller kokos. Okay. Hvilken først? I bestemmer. Nej. Okay, Nej, vi vælger bare lyserød. Først lyserød. Hvilken er det? Er det ikke Trutti eller? Jo, så er det to ene. Er jeg klar? Jeg fik kastet Åh, skynd jeg fjern det ikke, ko. Jeg fik bræk. Den gør også. Okay, skynd jeg tage en ud. Jeg elsker jeg to det. inde. Jeg elsker det, selvom at det er babypapir. Nå, du var sgu syg. Ja, babypapir, det smager godt. Ved du hvad, jeg kan bare... Nu kommer den sygeste challenge. I skal ikke blive bange, men... Vi skal med det. Jeg har også noget. Hundelort. Hundelort eller chokolade. Er I klar? 3, 2, 1, nu. Ups. Jeg tager. Det var hundelort. Okay. Hvad vil tage en hundelort ekstra? Nej. Er I klar, YouTube? Nej, det gør jeg. Kom den i. Det er det for jer, YouTube. Hundelort. Og det her for jer, men du tager den. Jeg tager den grønne. Ja. Er I klar? Så 3 forskellige. 1, nu. Jeg fik bussemand. Chokolade. Hvad er jeg sgu taget? Det smager godt. Så får vi blåbær. Nej. Jo, du fik jo Jeg håber, jeg chokolade. får tandpasta. Det gør jeg også. 3 står endnu. Tandpasta. Blåbær. Jeg kan faktisk ikke lide blåbær. Chokolade. Sådan. Vi er færdige. Okay, tak for i dag, YouTube. Vi håber, I kan lide den her video. Husk, subscribe, like og kommenter. Ha' en ses. god dag.